Hej med alle sammen derhjemme. I dag så skal vi ud og cykle. Og det er faktisk rigtig godt. Så følg med her på kanalen. Du har koldt røv. Ellers er det koldt røv. Det er betydet, at der er koldt røv. Det må så være Dyregården. Det må så være et bål, der er der. Nu går jeg lidt her på Dyregården. Og der er utroligt flot herude. Jeg er ude at cykle. Super godt. Her er der sådan noget. Hvad er der herinde? Hønsegården. Der er jo høns. Vi ses senere, Pete. Er den der stadig? Det var ikke særlig menneskesky. Nej, det er noget helt andet. Det er kommunen, tror jeg. Okay. Tror jeg ikke. Det her så må være så Dyregården, vi er kommet ind til. Ja. Og så fire voksne. V, O, K, S, M, I. Peter! Kom lige! Prøv at se, Peter! Var kæderen, eller? Ja, der var kæderen. Ej. Der er hesten over. Derovre er hesten. De er lige blevet lukket ud. Her på Søholt. De må så... Det må så være Søholt. Så skal jeg lige vise jer stallen herinde. Yes. Yes, her er marsvinene, og jeg viser jer lige marsvinene. Der bor marsvinene.
Nu vil jeg gerne runde den her blok af, og så håber jeg, at jeg nød blokken her fra Søholt. Så er vi lige kommet hjem igen fra Søholt af, og det var rigtig godt på Søholt. Så håber jeg, at I vil give et like til videoen, og så ses vi bare i min næste video. Hej med jer så længe.